I netværket 58 plus i Aarhus Kommune tilbyder vi seniorvejledning for borgere, der er 58 plus år, og som har behov for vejledning i forhold til at lande godt i seniortilværelsen. Hvad enten de slet ikke er på arbejdsmarkedet og har brug for at tale om at skrue ned for arbejdslivet op på fritidslivet, eller allerede er stoppet og har brug for vejledning og en samtale om, jamen, hvem er jeg nu? Det der med, at man har en identitet i kraft af sit arbejdsliv, og man har meget netværk måske i arbejdslivet, det er væk. Du skal bare starte. Selvfølgelig har du dine venner og bekendte, det har du stadigvæk. Ja. Du skal starte din hverdag genstart. Og hvad savner man? Er det netværk, at man skal netværke med nogle flere eller nogle andre? Vi er vant til at netværke ude ved kaffemaskinen. Den er der ikke mere. Jamen det er jo folk, der har forladt for mit vedkommende arbejdsmarkedet, og ligesom siger, hvad skal jeg få min tid til at gå med? Jeg har rigtig, rigtig mange timer. Men vi rådgiver ikke i første omgang. Vi søger først, hvad er det, du gerne vil med dit liv. Når seniorvejlederne har en seniorvejledning, så spørger de ind til at finde ud af, hvem det er, de sidder overfor. Så anvender de et vejledningsskema, hvor der spørges ind til, hvad borgeren ønsker at udforske. Det er sådan et, jeg udleverer til dem, der skal have seniorvejledning. Og der er ligesom nogle stikord til, hvad er det, man gerne vil. Er det noget med have noget mere netværk? Er det noget med motion? Er det noget med kost? Hvad vil man bruge af de der timer, man får til rådighed? I nogle tilfælde så kan det også være rigtig godt for nogle borgere at få det ekstra skub til at komme i gang og ind over dørtasten. Det handler meget om for os at give puffet til at komme ind i aktiviteterne. Og der kan vi faktisk også tilbyde at gå med de første gange. Der er også mange foredrag, f.eks. her på Folkestedet. Jamen så kan vi gå med eller andre steder her i Aarhus Kommune. Jeg kan også sige til nogen, ved hvad, jeg synes du skal tage et sabbatår, og så finde ud af, hvad vil du, og så bare simpelthen slappe af. Men det kan også være for andre, de skal ligesom have nogle aktiviteter, og det kan jeg så være brobygger til både lokalt i Tranbjerg, hvor jeg er, eller i Aarhus Kommune, hvor vi har rigtig mange. Vi reklamerer meget i aviser, og vi har opslag på biblioteker og folkehus osv. Der står et telefonnummer på, og hvor man kan henvende sig, hvis man ønsker en seniorsamtale. Vi er seniorvejledere i hele Aarhus og hele området, så vi dækker egentlig både syd og øst og vest, havde jeg sagt. Og en seniorvejledning, jamen den varer typisk, det kan være fra 1 til 3-4 møder, afhængig af hvad man aftaler. Og selve samtalen, jamen den tager mellem en halv time, 3 kvarter. Seniorvejlederen bliver klædt på hos os igennem uddannelse. Vi er jo blevet uddannet. Vi har været på nogle kurser, faktisk 2-dagskurser. Det her får vi tilbudt indimellem, hvor vi er ude i skæring, og hvor vi er sammen måske en hel dag, måske 2 dage, hvor vi får noget input udefra, og især fra vores projektleder Trine og Connie her på stedet, som også indkalder os til teammøde. Vi har teammøde hver måned, hvor vi mødes alle seniorvejledere. Jeg kan sige, at alle seniorvejledere, de har selv været igennem den proces, som dem vi taler med har. Så vi har en erfaring også det der med at gå fra arbejdsmarkedet til seniorliv selv. Vi er også kommet derhen, hvor vi har fået en positiv tilgang til vores eget liv. At man faktisk godt kan komme derhen, hvor det bliver rigtig spændende at være senior. Ja. Kan byde ind på nogle nye ting. Ud af de borgere, vi har spurgt efter en seniorvejledning, der giver 68% udtryk for, at de er blevet mere afklaret omkring deres seniorliv. Herudover så giver 60% også udtryk for, at de er blevet mere aktive i fællesskaber uden for hjemmet. Seniorvejledningen, de har givet mig alt. Det er måske lige så højstemt sagt, men det er jo det gode, meningsfulde liv, det drejer sig om. Seniorvejledningen har faktisk givet mig en lidt større ro inden i forhold til min fremtid. Jeg synes, det er afgørende, at man får muligheden for at drøfte de overvejelser og tvivlsspørgsmål, der er forbundet med at være i den fase, hvor det drejer sig om fra arbejdslivet til seniortilværelsen.